Jeg hedder Christian. Jeg hedder Jesper. Sammen ejer vi Midtjysk Bygge og Miljø og Dansk Omfoning og Facadeservice. Jeg startede Midtjysk Bygge og Miljø for år tilbage. Sidenhen i 23 kom Jesper til. Efterfølgende så har vi stiftet Dansk Omfoning og Facadeservice. Og den dag i dag, der drifter vi selskaberne opdelt, således at Christian drifter Dansk Omfoning og Facadeservice, og jeg drifter Midtjysk Bygge og Miljø. Det gør vi af den årsag, at vi har specialiseret os i 2 forskellige retninger inden for nedbrydning og miljøsanering og facadeservice, og derfor mente vi, at det var rigtigt at opdele selskaberne. Selvom vi drifter hvert selskab opdelt, så sidder vi til hverdag på samme kontor, hvor vi ugentligt snakker om målsætninger og visioner for hver selskab, da det er vigtigt for os at sætte den rigtige retning for virksomhederne. Så har I opgaver inden for miljøsanering eller nedbrydning eller facadeservice, så giv os kald. Vi står klar til at hjælpe jer.